Lider vi, fordi vi har fortjent det? Sådan kan vi godt nogle gange uforvarende komme til at spørge, altså bare med modsat fortegn. Fordi vi kender nogen, der lider, og siger om dem, at det har de godt nok ikke fortjent. Men modspørgsmålet bliver jo, er der overhovedet nogen, som har fortjent det? Jesus han bliver på et tidspunkt konfronteret med, at nogle mennesker har fået deres blod blandet med blod fra offerdyr af Pontius Pilatus. Og han vender det til et spørgsmål og siger, er de så mere skyldige end alle andre, siden det gik dem så dårligt? Han forventer et nej til svaret. Og han siger også, der var et tårn, der faldt ned over nogen af de døde. Var de så skyldige i det mere end alle andre? Igen siger han nej. Og vi kunne nu til dag spørge, hvad med dem, der lider i Syrien, i Irak? Er de mere skyldige? Har de gjort sig fortjent til det selv? Og så må vi også sige nej. Der findes dog en religiøs tolkning, som siger, jo, det er de sådan set selv skyldige. Læren om karma, som siger, at det du gjorde i et fortidigt liv, bestemmer din skæbne i det nuværende. Er du sulten? Bliver du forfulgt? Er du hjemløs? Så er det din egen skyld. Bliver du misbrugt? Så har du gjort dig fortjent til det. Den tale afviser Jesus og hele Bibelen klart og tydeligt. Til gengæld så opmuntrer Bibelen os til, at kender vi nogen, der lider nød, så uanset om vi kan forklare det eller ej, hvad vi egentlig ikke skal, så bliver spørgsmålet, om vi melder os på banen med hjælp og omsorg. Giver vi et glas vand til den, der har brug for det? Giver vi en skulder at græde ud ved til den, der har brug for det? Er vi nærværende, eller vil vi blot spille kloge og komme med kvarksalverløsninger på, hvorfor de mund lider? Vi kaldes til at være nær og hjælpe hinanden. På samme måde loves vi i dåben, at Gud vil være med os alle dage ind til verdens ende. Vi lover ikke at blive fritaget for lidelser. Vi får ikke nogen forklaringer på dem, men vi får et løfte om, at Gud vil være med os. Og det er et løfte, vi skal tage til os. Et løfte, vi skal lære at leve med. Og på søndag den 9. november kl. 10.30 har vi gudstjeneste i Hjortkær Kirke, og det bliver det spørgsmål, som kommer til at optage prædikenen og de ting omkring den. Fordi, hvad skal vi gøre, når vi lider? Hvad skal vi gøre, når dem omkring os lider? Vi skal i hvert fald ikke forklare det, men vi kan godt være til stede med hjælp. Til gudstjenesten, der skal vi synge en sang, som ikke står i salmebogen. Nu kan du høre første vers her. Så kan du måske mærke efter, om det var noget, du skulle komme og være med til. Den lyder sådan her. Ikke en spor til jorden, uden at Gud er med. Ikke en sjæl i døden, uden hans kærlighed. Ikke en blomst er visnet, ikke en tåre faldt, uden at Gud ved om det, han som er overalt. Så kommer vi med søndag den 9. kl. 10.30.